Hele året. Hele året. Klar? Første, der kommer til Vesten. Hvem gør det værre? Ja, hvad kan det være? Den, der drikker, den taber. Den filmer. Den filmer. Skål. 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 En dejlig frugt. Nu kan jeg godt. Jeg er ikke så stærk. Ej, det var... Det var godt. Det er en, der kommer lige på hårdt. Det er ligesom at have sex med en kvinde. Men for rav. Med sovs på. Ned. For ikke. Han kommer udenfor. Ja. Hvor er han? Fuck, det var helt ude på nu. Ja. Åh, mine læber, de brænder. Jesus. For helvede, prøv at tænke dig, at vi skal skide næste gang, mand. Det bliver ikke fedt. I skal have sex med en gorilla. Det stikker i hele munden. Så må give en drag et blowjob. Jeg har aldrig prøvet alt det. Hvor meget var det sådan? Nej. Du kan jo ikke spytte der, din idiot. Så træder du i det morgen. Fuck det. Okay, nu er det ikke slemmere. Nu er det... Nu er det ikke glemmer. Ja, jeg ved det. Ja. Min mund bløder. Det er jo helt enig om. Som jeg sagde lige. Prøv du selv om. Jeg synes, det er sjovt, at det kun er en halv. Det er en helt på en gang, mand. Og så prøv at tænke på, at det der engang er været en slags. Hvad sker der for dig? Nå ja. Nej. Men jeg synes, at det ikke går at skide det. Nu tror jeg, Det det kommer. sviger. Jo, jeg har fået øjnene. Jeg har fået øjnene. Der er ikke andet end løb væk. Der kan du ikke andet end det. Det var græs. Nu er der klar på en omgang mere. Ja, tak. Ja, har du køber? Nej. Jeg kan bare lige prøve at tage en bid. Det er kun en frugt. Jeg tror, du skal glæde dig til næste gang, du skulle skide. Nej, det er mig. Hvad? Jeg er helt vildt læber her. Du lukker øjnene. Jeg fik noget af øjnene. Au. Du fik hvad? Det er noget, jeg har sagt i øjnene. Det er bare spyttet. Det gør det værre og værre. Hey. We have seen devil in the eyes. Morgen, du får den var den stærkeste. Ikke synes, du får stadig var den stærkeste. Hey. Gør det der med den stærkeste dør. Det her kan jeg ikke, når der er kamera i hovedet af mig. Kom væk! Se om det her! Du stadig har chili i munden, spyt den ud. Hvad sker der? Det brænder. Det brænder som i en helvede. Du kan bare smage lidt af den. Nej, tak. Prøv bare at tage en lille snip. Seriøst. Så slemt er det ikke, hvis I tager. Ja, det skal jeg sige.
Jeg kan snart ikke føle det mere. Jeg kan snart føle det mere. Det er ude af systemet, den er gående, men det brænder stadig den her. Det er en del af mit system. Del af min balance. Stik noget på tungen, mand. Jeg tror, han står strækker så godt. Skal vi ligge og mig her? God dag. Er den ikke bare? Den var god. Frederik, det var ikke klogt af dig. Det var det dummeste. Hvor lang tid er vi oppe på kameramand? 5 minutter og 48 sekunder. Nej, altså, det kan ikke nødigt være stærkere end det her. Det kan det ikke, nej, men det hjælper lidt oven på det, ikke? Gør det. Det kan ikke være andet end Det er lidt ekstra stærkt. 6 minutter. Det er ikke stærkere end det der. Nu er den i maven. Har du ondt i maven? Den ligger i maven nu og brænder. Hvis du brækker herinde, ikke? Jeg brækker mig ikke, det gør bare. Min mave! Det var fordi, du ikke tykkede den ordentligt igennem, så. Jeg har tykket den rigtig godt igennem. Altså, jeg tykkede mere end dig. Men jeg skal faktisk tyk 56 gange. Inden jeg sluger. Det var godt blive nu, eller hvad? Eller hvad skal bare den gøre? Ej, den hedder jeg fandme. Kameramand. Her, din tur. Smag noget af den. Kom nu. Kom nu. Det er den stjernerne, der gør det. Spiser du bare? Fuck. Du kommer til at lide, Niklas, Niklas. du spiser lige det der stykke, hvor der var flere stjerner. Eller løb. Så tag lige en. Du kommer til at lide det der. Men hvad var det? Tag lige lidt mere. Gå lige og tag lidt mere. Kan du ikke det? Hvordan er smagen? Meget stærkt. Meget stærkt. Tør I, drenge? Jeg filmer. Kom nu, drengen, så svært kan det gøre. Kom nu. Men lige... Kig på kameraet. Kig! Giv mig noget feedback, kom. Fy for satan, han brænder lige om lidt. Prøv med vi er over det. Kom on, vi må tage lidt. Hikker du? Er du hikke? Satan. Okay. Det brænder lidt i munden nu. Det brænder over det hele lige nu. Prøv lige at slikke dig på læben. Det er kun på læberne. Gå ud for. Det er sjovt, at selv laver det. Hvad? Det er jo tirsdag. 3. dag på efterskole. Og vi er allerede i gang med chilierne. Hvad bliver det næste? Hvad bliver det næste? Det er Svin. Ja. Nej. Kom nu. Tag billeder. Nej. Hvad kæft? Hey. Ja, der er det. Hvad med dig, Chris? For satan. Hvem var med på runde 2? Du gør det kraftigt selv. Kom nu! Kom nu! Prøv at æde væk som samtidig. Prøv at. Prøv at jeg er en tøsdreng, jeg slapper for jeg tror ikke, det spiller. Ja, det Den her, der er ingen kerner. Jeg ender med, min fucking hat ender med, at jeg dør af det. Nej, tak. Hvis jeg tager den her som med. Hvis du æder eller... Jeg æder det her, du æder det her. Det er det sidste. Kom nu. Nej, jeg skal... Det skal ryddes, det skal væk, det skal... Der er ingen kerner i, så Nej, der er ingen kerner i. Det er der i denne her. Nej, jeg skal ikke. Jeg kan ikke, desværre. Helst den her også, ikke? Kom nu. Hold da, det er alle trængte til. Så vil du se, jeg begyndte at græde. Ja, det er det. Prøv, så vil jeg til at se, hun ender med at græde. Nej. Kom nu, du skal. Stop dig selv. Du kan
fandme selv øde det. Nej, det er Om 10 minutter så måske. Nej. Skal vi bare slukke den der? Ah, vi skal lige... På min ben nu. Nu tager det kamera, så skal vi alle sammen stå på linje. Skal vi lige hilse til kameraet? Kom så. Jo. Og tag en Senja, hun gik, fordi hun... Det er lidt tvistdreng. Kameramand. Niklas, kom her. Niklas, du er ikke færdig endnu. Niklas, kom her. Græder han også? Græder han også? Niklas, kom her. Niklas. Kom nu. Han græder. Hvor fanden var det? Niklas, kom og sig farvel til kameraet. Vi kører den ikke længere hertil. Niklas. Kom her. Jeg kan ikke. Bare godt den der. Ja, du skal lige så slukke.